YouTube. Velkommen til den første vlog her på. Og lige til Mikkel her taler. Jeg vil lige vise et lille eksperiment. Her er jeg lavet. Ja. I skal have noget kogt vand. Fuck det. Lige når I laver te igen. Kogt vand. Ikke for meget. Det er de første, I skal bruge. Jeg skal bruge sådan nogle her. Saltpiller, whatever, hvad farve. Så. Tager jeg det med. Oh, fuck. 1 og højst 2, så. Så det var. Så skal jeg det med. Det ser sådan der. Okay. Hvis I vil have, kan du vide det på live. Der kan man skal jeg klippe her? Ja, så tilbage igen her. Okay. Her ser vandet ud. Jeg har lige puttet en billede i. Ja, det gjorde jeg før på video, kunne I se her. På dagen 10. Vent og se, hvordan det sker. Så får jeg et lille cool show. Eller bubble show, så vil jeg lige putte noget eller andet. Og det dufter faktisk rigtig godt. I har væk råd til at spise det der piller. Det er også, man cykler langt. Jeg cykler ikke langt, jeg har lige snuppet det. Ja, så bliver pillen så opløst. Og så kan den bare dampe.